Hvad dag er det i dag? Det er søndag. Og det er jo påske. Ja, det er 9. Har du været ude og ude på græsset og kigge efter påske, ikke, Jesper? Nej. Så i morgen er det jo sidste helligdag, inden vi igen tager fat, inden vi igen skal på arbejde og sådan noget. Det er altså den 9. dag. Og det betyder jo så, at alt det der ikke er blevet solgt her i alle butikkerne, men det kan ikke være meget, der er tilbage, fordi folk de har jo hamstret, som jeg ved ikke hvad. Det er jo hungersnød hver gang, der er helligdag. Men i hvert fald så er de her sådan, så æg og sådan noget, det er der ikke blevet solgt. Kan man så nu købe til nedsat pris? Hvis der er noget tilbage, nogen de kan jo godt finde på at følge sådan en hel kurv med nedsatte chokoladevarer, som det skal de der have lov til selvfølgelig. Men du siger, det er den 9. i dag, Jesper. Jesper. Ja. Og du sagde, du havde set en skøn film her, som du ikke forstod så meget af. Ja, det var den 9. Kan du afsløre, hvad den handlede om? Det var den 9. Den hvad? Den 9. Det hed filmen. Den 9. Hed filmen det? Nej. Det var den 9. Den 9. Det er i dag. Nej, det hed. Det en. Den 9. Nej. Hvad så? Det var dagen. Dagen? Ja. Og hvad handlede den om? Dagen. Den 9. April. April. Den 9. april. Ja. Nå, på den måde. Er det det i dag? Ja. Nu fatter jeg, hvad det er, du mener, Jesper. Ja. Hvad mener du egentlig? Ja. Og hvad er det, der skete den 9. april? Hvad hente den 9. april? Det ved jeg ikke. Ved du det ikke? Den 8. Nej, det var den 9. april. Hvad skete der den 9. april? Ja, jeg kan heller ikke huske det. Så det er ikke fordi, jeg prøver på at spille professor. Nej. Er det den 9. april, er det besættelsen af Danmark, eller er det befrielsen? Vi lader den lige køre til 5 minutter. Danmark, Montgomery. Befriet. Er det befrielsen? Ja. Må vi se det om 15 sekunder fra nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.